mine damer og herrer, velkommen indenfor i The Too Late Night Show. I aften skal vi lave skøre lege og sjove indslag, og hvad hedder det? Det bliver bare rigtig sjovt. Nå, for helvede, Mads Mikkelsen, han er gæst. Hvor sindssygt er det lige? Og så, nogen har glemt sine nøgler. Det er et stort fedt svin, men det er i hvert fald ikke mig. Mine damer og herrer, tager rigtig godt imod Sebastian Søndergaard. Kom, film op, så man kan se mig. Film op. Velkommen til The Too Late Night Talk Show. Mit navn er Sebastian Søndergaard, og i dag er en lidt speciel udgave af The Too Late Night Talk Show. Det er nemlig blevet tid til et udendørs afsnit, som I nok kan se. Og det er det, fordi at nogen her, jeg siger ikke hvem, men det er Kåre, har smidt sine nøgler væk, så vi ikke kan komme indenfor og filme. Kåre. Nej, du, jeg lånte dig mine nøgler, og så kom du til at smide dem væk. Hvis ansvar er det at have styr på dine nøgler? Jamen, jeg gav dig ansvaret. Men det, du kan ikke give ansvaret fra dig. Det må du også til at lære på et tidspunkt. Du har hele dit liv bare dasket rundt og spist Pringles. Nu handler det om at lave talkshow, så fokuserer du lige. Okay? Så har, hvad sker der lige for Trump? Hvad siger du? Skal jeg fokusere? Nej. Kameraet. Fokusere her. Altså hver... Nu har jeg zoomet ind. Du skal ikke zoome ind. Okay? Sådan. Ja, ja. Godt. Koncentrer dig. Okay, hvad sker der lige for Trump er på Netflix og ser Orange is the New Black? For satan. Han er jo så orange, at han sikkert er blevet inspireret, så han elsker den serie. Ja, Orange is the præcis, New Black. Ja, lige præcis, Kåre. Godt sagt. Og så har han også set E.T. Og hvad sker der lige for E.T.? Fordi, hvad er det, han... Hvad sker der for? Hvorfor er E.T. hans yndlingsfilm? Ja. Nej. Jeg siger det. Okay. Det er fordi, der er aliens med. Og så er der... Det er fordi, at E.T. tager jo tilbage til sin egen planet, hvor han hører til. Hvor han hører til, det var det, jeg sagde. Han hører ikke til i USA. Nej, det var det, de hører ikke til USA, det var det, jeg sagde. Ja. Det er derfor, han elsker E.T. Mine damer og herrer, det er et fantastisk program, vi får, Anders. Senere får vi besøg af Mads Mink. Har du fingrene foran linsen nu? Nå ja. Hvor dum er du, mand? Tag dig nu sammen. Vi får besøg af Mads Mikkelsen fra Kong Arthur, og det bliver helt fantastisk. Vi skal lege en masse lege, og vi skal løbe rundt og hygge os. Men først er det blevet tid til mine damer her. Halløj og takkekort. Yeah! Woo! Og Kåre. Ja? Hvorfor filmer du? Nå, filmer vi stadig. Mine damer her. Tusind tak til Salstinger for at være verdens værste fødselsdagssnack, som i hvert fald ikke kommer til at være der til Sebastian Søndergaards første store fødselsdagsshow. Nej, det Salstinger er jo ikke særlig godt. Det er ud med det. Ud, siger jeg til dig. Tusind tak til Kåre for at være tvunget os udenbørs, i stedet for at vi kører indenbørs, fordi han er en idiot, der har smidt sine nøgler væk og bare helt ansvarsløs. Sebastian, det var altså dig, der smed mine nøgler væk. Det er dine nøgler, så har du ansvaret. Idiot. Tusind tak til Kåre for at have sådan en stor, dejlig, rund mave. Dig? Ja, undskyld, jeg forstyrrer. Det var slet ikke... Jeg kunne bare lige høre jer fra... I har ikke set Sofus, vel? Vores hund. Han har været væk et par uger, jeg kan simpelthen ikke... Nej. Torben, jo. Du har set ham? Nej, vi har ikke set hunden. Vi har ikke set hunden. Jeg tror, at kørte du ikke, til at køre Sofus ned? Kåre, vi har ikke set hunden. Ikke også? Jeg har ikke set. Men okay. Torben, kom og sæt dig. Mine damer og herrer, tager rigtig godt imod i The Too Late Night Talk Show. Så, nabo Torben! Velkommen til. Hvad er det, I laver, drenge? Kom og sidde ned. Ja, tak. Velkommen til. Kåre, følg med. Ja. Se. Det var ikke lige det, jeg regnede med. Nej, ikke da du stod op i morges, at du skulle være med i The Too Late Night Talk Shows. Sit, Torben. Jeg vidste ikke, hvad det var. Sit. Ligesom man ville sige til Sofus. Ja. Sit. Ja. Jamen, det er mærkeligt, fordi han er, jeg tror, det er 10-11 dage siden. Vi har ikke set den. Men kan du ikke fortælle os lidt? Vi får nemlig besøg senere af Mads Mikkelsen. Kender du ham fra Kong Arthur? Får I besøg af Mads Mikkelsen? Ja, i The Too Late Night Talk Shows. Selveste Mads Mikkelsen får vi besøg af, og vi glæder os rigtig meget. Det. Så skal du da lige... Han har også været med i sådan James Bond og sådan noget, så vi glæder os rigtig meget. Skal lige tage det af, Torben? Hvis Mads Mikkelsen, det er da ikke så... Hvad er det? Ej, det er rigtigt, hvad Torben siger. Du har noget om munden der. Hvorfor har du ikke sagt det? Din store idiot. Ja. For helvede, Kåre, jeg har tandpas i hele hovedet. Hvorfor har du ikke sagt noget? Jeg troede, det var mening. Ligesom folk for... Hvorfor skulle det være meningen? Ligesom folk for at ringe i læben, så havde du tandpasta i munden. Hvad fanden snakker du om? Fuck, det er Mads Mikkelsen. Kom her, fint. Ja. Jo. Okay, mine damer og herrer, Mads Mikkelsen, godt at se dig. Velkommen til. Hej. Jo.
endnu en gang mega velkommen til, Mads Mikkelsen. Det er en fornøjelse, og du er kommet ind i To Late Night Show, og jeg er jo stadigvæk alles elskede vært. Sebastian Søndergaard. Det er da ikke det første, man tænker på, når man lige ser dig. Okay, Mads, og det første, man tænker på, når man ser dig, det er, hvis du vil gøre, at du er skåret hen og blevet gråhåret nisse. Ved du, Mads, en gråhåret nisse, som var knaldgod i Kong Arthur. Og i en hvilken som helst anden given situation, så vil jeg da påstå, at det var frækt, at du så også sagde til det. Hold nu op, Mads. Hvis jeg skal fortælle noget, der er frækt, så kunne det være simpelthen, hvis vi ikke forældre var utroskab. Var utro. Har du været utro? Ved du hvad, den diskussion, den gider jeg simpelthen ikke stå til med dig her. Okay, Mads Mikkelsen kommer ind i en talkshow, han gider ikke snakke. Okay, fint, så slutter vi bare her. Altså, eller hvad? Jamen, så er det jo slut. Så stopper det her. Hvad? Nej, nej, altså... Vil du gerne, skal vi stoppe det her, eller hvad? Jeg tror, at det er roligt, man kan sige, vi skal. Okay, fint. Ja, det er også fint, Mads Mikkelsen, fordi Mads Mikkelsen har været i Tulane Show. Tusind mind. Wow. For helvede, hvor gik det godt. Ja, det var jeg sygt godt, Sebastian. Nej, det behøver du ikke. Jamen, jeg klipper det bare, ja. Senere, så du behøver ikke at se. Bare se. Nej. Jo, giv mig den nu. Hvad laver du? Hvorfor ser den sådan her ud? Ah, det faldt på jorden. Altså... indstillet det. Har du filmet det sådan her hele vejen? Det kan... Det, nej, det tror jeg ikke. Det kan jeg ikke udtænke mig. Ej!